Og det ser bare smart og spændende ud. Så er man velkommen til at gå ned og kontakte Line, Anja eller Nancy hernede i stallene bagefter. Man kan gå ind på Dansk Rideforbunds hjemmeside og kigge under bredt aktivitet, og der ligger en masse informationer omkring, hvad track er og hvad det er, man skal få lov at ride track. Så har publikum måske lagt mærke til, at der er nogen, der skruetræner for fulde race herovre på duelspringbanen. Duelspringning er et væddeløb med springforhindringer på vejen. Vi skal have fundet ud af, hvem der kan springe alle forhindringerne hurtigst og uden fejl. Prøver vi at lyde lidt bedre. Er der nogen, der hører, hvad jeg siger? Kan I høre noget nede bagved? Kan I høre noget dernede nu? Jeg vil gerne have et signal fra nogle af rytterne, hvis I kan høre noget. Tak.